Hej og hjertelig velkommen til en ny episode af The Journeyman, hvor vi jo er i Ukraine i klubben Metalist Kharkiv. Ja, det er ikke noget udtale. Vi er kommet til april måned. Vi er ikke kommet så langt, som jeg sagde i sidste afsnit, vi ville. Jeg tænkte, det er jo meget passende lige at lige snakke lidt transfers nu, når vi har lige haft overstået transfervindue. Hvis vi ser på, hvem der er kommet ind. Vi har vi har hentet en spiller. Nu skal jeg prøve at se her. Ja, der, vi har en tre spillere faktisk. Nazar Stepliski, en offensiv midtbanespiller, et ung talent. Det ham har vi hentet på en leje. Så har vi hentet ham her, en 20-årig ukrainsk midtbanespiller. Også et ung talent, får lov til at spille på 21 holdet her indtil videre. Og så har vi hentet Ivan Jelic Balta, en kroatisk midterforsvar, har vi lejet i, i Arsenal Kiev. Fordi vi trængte til noget lidt nyt. Vi har solgt Oleg, synes jeg, til Ferencváros i Ungarn. Han er røget derned simpelthen for 600.000, og det hjalp lidt på mit budget. Så jeg tænkte egentlig, det var en udmærket salg at lave. Jeg har også forlænget en del kontrakter. I kan se, der er en del her. Det er faktisk de bedste spillere, som vi har forlænget kontrakter med indtil videre. Plus jeg har tilbudt Dytko en kontrakt, når hans kontrakt udløber i hans nuværende klub. Og så har vi dem her, som forsvinder. Jeg har rykket en højere kantspiller op fra vores U21 hold, 17-årig. Havde faktisk rimelig gode stats. Problemet var bare Volin havde så budt på ham, og de får ham så her efter sæsonen. Ivan Kovalenko ser også ud til at forlade os en vores venstre bak, og så rigtig godt talent. Vi er ved at forhandle kontrakt med ham, det kan være, at han bliver Terzai. Tror jeg vil smutte os. Og det samme med Da Jakob, vores reservemålmand. Vi har fået nogle nye ungdomsspillere ind. Nu skal jeg prøve at se, om jeg finder dem. Nogle masse 15-årige knægte. Der ser ud til at være en rimelig god spredning i forhold til positioner. Så der kommer lidt nyt talent ind. Ikke sådan så voldsomt nogen på nogen måder. Men der kommer nogen ind. Og det er jo det er fornuftigt nok. Målet er lidt også med den her journeyman. Det er jo lidt at udvikle nogle klubber. Jeg har sådan lidt, jeg vil gerne forlade klubberne i bedre stand, end da jeg overtog dem. Det vil sige, hvis vi skal væk fra den her klub på et tidspunkt. Jeg tror jeg ikke, jeg har lige forlænget kontrakt med klubben, det vil sige, jeg bliver over mere. Jeg tænker, hvis vi rykker op, jamen så skal vi overleve. Og så må vi så se, om vi skal videre derefter. Om der kommer nogle spændende tilbud, men i hvert fald jeg vil gerne blive minimum 2 sæsoner i hver klub. For os ligesom at få lidt ud af det. Men ja, nu må vi se, hvordan det går den her sæson. Vi havde en skidt periode, efter vi havde vundet Energia. Vi har fået 3 uafgjort resultater. Det koster altså lige en del point. Så er det en sådan transfervindue, eller en vinterpause, der var rigtig lang. Den varede 4 måneder. Og så kom vi tilbage og vandt over Kolos og Sumi. Og spilleren var ikke fuld, de var ikke i god form efter den lange vinterpause, så det tager lidt tid at lige få opbygget deres kondition igen. Men nu har vi Olympique Donetsk og Petrove igen. Olympique Donetsk, der ligger nummer 2, og Petrove, der ligger nummer 4. Så jeg tænkte, det var et godt tidspunkt måske lige at stoppe. Det kan være, at vi tager Volyn, som ligger nummer 1. Nu må vi lige prøve at se, hvor meget vi når. Og så er vi jo faktisk ved at være nede, hvor de begynder at gælde playoff-pladser. Og måske en oprykning.
Vi ligger nummer 3. Vi har lidt op til Volyn, der ligger nummer 1. Petrova er også på vej nedefra nu. Så de to kampe mod Olympique og Petrova, de er sindssygt vigtige for os lige nu. Det er helt vildt. De skal vindes, de to kampe. Det kan der ikke være nogen tvivl om. Pospilov, Bondar, Venstrebakken, Melny er faldet noget i niveau. Kovalenko kom ind som vores venstrebak. Vi stiller med Topalov og Karev. Så sætter vi Roninho og Soso op på den offensive. Seguko og Roman Dutko. Roman Dutko for... Ej, Davidov selvfølgelig. Jeg synes nok, der var noget, der lød forkert. Så den sædvanlige, gode, stærke start 11, som vi fortsætter med. Ikke noget med at satse, ikke noget med at satse imod de her tophold, vi skal møde. Så det skal bare spille med det samme. Det er der ikke, det kan der ikke være nogen tvivl om, at det skal. Og det er jo nogle vigtige kampe, så vi får Dytko, ser det ud til. Super. Det er jo ganske fornuftigt. Da Jakob forlænger også kontrakten. Vi ser, hvad det betyder for vores lønbudget. Bruger 42.000 per uge. Det er jo fint nok. Og vi 49.000, det er jo fint nok. Ganske udmærket. Ganske udmærket. Så vi har et overskud i budgettet. I lønbudgettet. Det er vigtigt at holde fast i. Så ja. Terzai får også en ny aftale. Han vil jeg alligevel godt forlænge. Der er en af vores U21 spillere. Ved du hvad, du kan bare smutte, kan du, hvis du ikke gider forlænge nu. Du er fritstillet. Sådan der. Godt, vi er klar til topkamp i næste bedste række i Ukraine mod Olympique Donetsk. Og det er nu, vi skal til at bevise, at vi kan. Kom op for... det er jo helt forkert, det her. Nu gør den det igen. Det var det, jeg tænker. Vi kører nøglehøjdepunkter, og så den normale fart, vi plejer at køre. Kovalenko, Karev, Soso. Spiller videre til Dajadov. Seguko. Skyder. Tæt på. Udmærket start. Det er stadigvæk nummer 3. 5 point foran Petrova. Vi kan rykke op på anden pladsen med en sejr der. Så får vi 52 point. Det vil være vigtigt, hvis vi gør det. Uafgjort, det er også fint nok. Så er vi det inden for 1 points afstand stadigvæk. Det kan vi godt leve med. Det ser ikke ud til at at være sket så meget lige nu. Det var en ret kedelig første gang, må man sige. Ja, vi er lidt tilfreds. Vi er tilfreds med det, der har været sket indtil videre. Ikke fordi der er sket så meget. Godt lige vise lidt mere engagement. Indkast. Kom så, ud til ham. Jeg er bange for, at de scorer meget snart. Topalov. Suk. Bruninho. Kom så frem med den. Topalov. Åh, nej.
Det er skidt, det er skidt, det er skidt, det er skidt. Åh, han tager den. Han tager den. Sygt, du tager den. Styr på det. Ej, så går det galt igen nu. Godt. Postbillet. Køjev. Davidov. Ud til venstre bakken. Kovalenko. Soso. Topalov. Skal skyde, skal skyde. Ej, hvad er det dog for et skud, altså? Kom så. Man er så for pokker det også. Ej. Nå. Skidt, skidt spil. Så kommer det pludselig en ny situation. Nu begynder vi at miste noget her ved toppen af ligaen. Det er ikke godt. Vi skal stadig holde os med op. Kom nu, kom nu. Ud af pres, ud af pres, ud af pres. Sådan der. Vigtigt. Fortsæt. Ja. Der sker ikke så meget lige nu. Kom nu frem, altså. Nej. Vi kører over kanterne i stedet for. Det bliver nødt til. Lidt bredere. Mere direkte. Og noget højere tempo. Og sådan der. Der er lidt af taktiske ændringer, selvom det ikke... Nå, det var ikke... Det tæller ikke. Nå, det er fint nok. Nå, der er lidt taktiske ændringer, så kan det hjælpe lige en lille smule. Godt, vi skifter også lidt ud. Soso. Dødt kunne ind i stedet for. Der er mange røde tal her. Luis Fernando ind. Rally sætter vi også ind. Malinø sætter vi også ind. Sådan der. Godt, man har så mange udskiftninger i den her liga. Det er rart nok. For langt med. Kom så. Nu kaster bare det hele frem. Meget offensiv. Bare frem med hele pivetøjet. Det ser ikke ud til at ske det her, så vi står. Dytko, du kommer op på siden af der. Og bliver skarpretter. Du bliver for en angrebsrolle. Det gør du også. Men nu bliver rykket frem, det gør Suk også. Karev bliver rykket lidt længere op. Ja, det er fint. Noget mere offensivt. Vi skal op her point i den her kamp. Det er lige meget, vi tager på 2-0. Vi skal op her point. Nej. Få nu væk. Nå. For pokker det også. Hvor er det skidt det her. Godt, så er det bare frem. Kom så, fart på. Kom så, fart på. Sådan er frem. Nej. Det er ikke nok. Suk. Karev. Kom nu, så skal det pilles ud. Malinø. Ja, okay. Det er da ikke så meget at gøre ved, desværre. Øv. Det er bare skidt. Hvor er det dog skidt?
Nå, det er der ikke så meget at gå ved. Vi må kæmpe videre. Nu har vi Petrove næste kamp, og så Volyn. Så der er nok at se til. Vi ses om lige et øjeblik. Så er vi klar til kampen mod Petrove. Og ja, vi stiller næsten samme opstilling. Små justeringer hister her, men ellers så stort set samme opstilling. Vi har skiftet på venstrebakken blandt andet. Og nu må vi se, om vi ikke kan klare den her kamp lidt bedre. Vi skal ud af point mod Petrova. Det er vi simpelthen nødt til. Nu er vi nødt til at lægge afstand til fjerdepladsen i det mindste. Og det kan vi jo bedst gøre, når vi skal med. Fjerdepladsen. Så lad os nu få en sejr over Petrova. Kom så. Går stille og roligt. Kosciuszko. Åh, hvis det er ondskab. Ah, men altså. Op og pres dem, i stedet for det der. Malny, Karev. Og så lige en sådan stak, sådan der. Kom så. Det er godt. Davidov. Sådan der. Davidov. Sergej Davidov. Ja, det hjælper en hel del her på toppen nu. Nu fik vi lagt lidt mere afstand til dem. Det er lige nok til det, vi gerne vil ud i. Topalov, så er det bare afsted, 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 afsted. Spil den, spil. Sådan der. Davidov. Ja. Kom så, for nu ikke. Godt spillet frem. Så skal Bruninho, han skal samle op. Skyd. Og der er vi deroppe. Sådan der. 2-0. God start på den her kamp. Rigtig god start. Kom så. Kom så. Vi har 5 kampe. Der er masser af point at spille med nu. Så der er ikke meget, der er afgjort nu. Hvor er bolden? Den var der. Tak. Sådan der. Og så der. Kom så, kom så. Pres, pres nu, pres. Det bliver ikke presset nok. Nej, nej. Det er ringe for at spille det her. Hvor er det der ringe? Kom så. Kom nu og pres ham i stedet for det der. Nej. Det er skidt. Kom nu. Kvaljov. Få nu ikke. Få nu ikke. Få nu ikke. Så er det frem. Davidov. Ja. Sker ikke alverden. Kom så. Hvor det godt kan frustrere mig det her, altså. Altså. Der sker ikke noget, nej. Ja. Jeg får dårlige nerver det her. Nu får nu bare væk, altså. De fører lidt i statistikkerne.
vi begynder at miste boldomgang, altså boldbesiddelsen. Den er vi simpelthen begyndt at miste. Lyt nu til, hvad jeg siger, i stedet for at blive sur på mig. Okay. Så laver jeg nogle udskiftninger. Dytkov, kom ind. Vi sætter nye... Hvad gør vi? Pospilov. Sigurko. Ja. Vi får skiftet lidt ud, det er fint nok. Godt, Dytko. Du trækker det røde kort der, sådan. Farvel med dig. Ej, det er også amigo. Sigurko, kom så. Bruninho, sådan der. Var det vigtigt? Ja, det er fint. Shetnov. Tæt på. Det går lidt ned i defensiv. Skal bare holde hjem den her. Sigurko. Du kører bare. Bare kør. Skyd. Ja. Udmærket. Karev blev skadet. Det er faktisk første gang i lang tid for en skade. Sådan i, mens vi spiller. Det er ikke sidst, vi har fået den her sæson. Det er faktisk gået rimelig godt udenom. Jeg tror ikke, vi har haft en endnu. Dytko. Bruninho. Suk. Ja. Malny. Sigurko. Sådan der. Ej, for det er vigtigt. 3-1 sejr. Over på Trove. Det kan vi kun være tilfreds med. Perfekt, mand. Helt perfekt. Karev 10-12 dage. Det er lige hårdt nok. Og David Duff, han fortsætter målformen. Den 35-årige ukrainske angriber. Sergej Davidov. Godt. Vi er klar lige om lidt med næste kamp. Det bliver mod Volyn. Så det er første gang, vi kører en trekamps afsnit. Tænker, de tre kampe, vi får set nu her, det passer meget godt til et afsnit. Så sent her i sæsonen. Så må vi se, om der er noget, der bliver afgjort nu måske allerede. Det tvivler på, men vi er godt på vej i hvert fald. Det hjælper. Vi er klar med Volyn-kampen om et øjeblik. Så gælder det storbragt mod Volyn i den russiske, ukrainske første division. Vi stiller med nogenlunde samme hold, som vi spillede med det meste af tiden. Jeg synes ikke, der er nogen grund til at lave alt for mange store ændringer. Vi har Davidov, som har scoret 17 mål. Sigurko 7 mål. Sosu 4. Selv midtbanen, altså Rally 6 og Topalov 3. Midterforsvaren 2. Så vi har alle de der lidt større målscorer. Krev er desværre ude, og det er Bruninho også. Han er han skal spille mod sin moderklub. Det vil sige, at han er lejt i Volyn, så det må han ikke spille mod. Så ham har vi desværre ikke med til dagens kamp. Men vi har den unge talent her, som faktisk skifter til Volyn. Så jeg håber, han kan ligesom adskille, at hans fremtid og min fremtid, det er min fremtid er vigtigst i forhold til hans egen. Det håber jeg i hvert fald. Ja, nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Jeg kan godt være lidt nervøs for den her kamp. Det vil jeg faktisk sige. Vi skal... jeg tænker, uafgjort er nok ikke helt umuligt. Vi er bestemt ikke favoritter.
fire gange gengiver pengene, hvis vi vinder. Og endda på hjemmebane. Så... ja, det bliver nok lidt op ad bakke. Det må jeg nok sige. Men vi prøver, og så må vi se, hvordan det... jeg tror, jeg har det, jeg kommer så. Jeg tror, jeg har. Altså, det må jeg have. Kom så. Det er nu, det gælder, drenge. Det er med nu, det gælder. Mod Volyn. Kom så, og pres. Jeg bare gerne have lidt presser. Pres. Nej. Uff. Det er skidt. Suk. Bandar. Sjætner. Topalov. Sosu. Davidov. Ah, hvad så? Kom nu, pres. Kom nu, takle ham. Vis nu, forsvarsspil. hætte. Kom så, Sengoku. Der. Så skyder du. Sådan der. Vores unge talent scorer. Desværre skifter han. Han scorer mod sin kommende klub. Det er vigtigt. Kom op på anden pladsen nu. 10 point ned til nummer 4. Det lugter af playoff snart. Det lugter rigtig meget af playoff. Topalov. Rally. Og så Sengoku. Du skyder. Hvor er det tæt på? Der skal du koncentration på nu. Koncentrere, drenge. Jeg skal ned med koncentration. Stille Rune. Rally. Jeg kan ikke engang udtale hans navn, ham der scorede. Jeg aner ikke, hvad han hedder. Sykykov. Pas. Jeg aner ikke. Godt nok. Det ser godt ud. Malny. Lægger den ind over. Og der. Skal samles op. Davidov. Hold nu op, mand. Man tæt på. Målscoren. Nej, der blev ikke noget. Ikke noget af den der. Vi er desværre nede på en tredjeplads igen. 4 kampe tilbage. Det er 12 point at spille om. Hvis vi vinder den næste, så er vi sikre på playoff. Vi skal vinde en mere. En kamp skal vinde, så er vi playoff. Så jeg tager godt at love nu, at vi er i playoff. Det skulle næsten være sikkert. Hvis vi vinder den her også, selvfølgelig. Nu skal vi passe på, hvad vi siger. Tit kommer galt afsted med at love alt for meget af det her spil. Det er et spil, og nogle gange så sker der bare ting, man ikke kan styre. Sosu, han er ved at være træt. Jeg tror faktisk, jeg skifter ud med en central forsvarsspiller. Og så sætter vi ham dernede. Femmands forsvar. Vi skal forsvare os hjem den her. Og ny venstre bakke ind. Og Dytko op i angrebet. Luis Fernando på venstre kanten. Sådan der. Koncentration. Koncentrere om det her. Vi skal have den her sejr. Dytko. Spil nu bare stille og roligt. Spil nu stille og roligt. Stille og roligt, drenge. Nej. Jeg må ikke miste den. Nej. Der, okay. Det skal ikke kunne lade sig gøre, det der. Ikke med så mange forsvarsspillere.
super. Det er træt, at man har 5 forsvarsspillere. Nå, 1-1. Ja, det er nok meget fortjent. Fortjent resultat. Så vi skal jo vinde 2 kampe mere, før vi er sikre på at sikre vores playoff-plads. Vi er 9 point. Ja, vi skal jo vinde 2 mere ud af de 4 sidste. Så er vi sikre på vores playoff. Og vi har en 8. plads, vi skal spille mod. Vi har 9. plads, 16. plads, 12. plads. Det skal ikke kunne gå galt, det her. Det skal det altså ikke. Det må ikke gå galt. Men det vil... det vil tiden vise, om vi gør. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Desværre er der sådan et grumset af baggrunden, kan jeg se. Det er simpelthen fordi, det er mørkt, og det er aften. Jeg har ikke lige så meget lys på i dag. Men jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Kan det godt. Hej hej.